jer hjemme i stuerne. Denne omgang af Juletalk skal det handle om, når mobilen og de sociale medier tager over. Er vi danskere rent faktisk på randen til et sammenbrud? Hvilke konsekvenser har mobiltelefonen og de sociale medier for det sociale liv? Hvordan påvirker mobilen elevernes indlæringsevne i skolen? Og hvad kan der gøres ved det? For at finde ud af, om der rent faktisk er noget om snakken, har vi sendt vores reporter Tanja, vores mand i marken, ud på Rødovre Gymnasium for at undersøge sagen. Jeg er taget herud på Rødovre Gymnasium for at undersøge, hvordan elevernes indlæringsevne påvirkes, når mobilen hele tiden forstyrrer i lommen. Jeg sidder her med 3 elever fra 2. X, og Firat, hvordan føler du, at din mobilen påvirker din koncentrationsevne i skolen? Det skelner lidt. Altså det kan godt forstyrre en, hvis du for eksempel får beskeder via Facebook eller sådan noget lignende. Så kan det godt forstyrre mig, ja. Ja, det kan det. Og hvad siger du? Jeg føler ikke rigtigt, det forstyrrer min indlæring. Jeg føler godt, at jeg kan koncentrere mig alligevel. Og hvad mener du? Til tider kan det godt være distraherende, men det er ikke så slemt, vil jeg sige. Jeg har en høne at plukke med dig. Føler du, at din mobil påvirker din koncentrationsevne i undervisningen? Jeg føler ikke, det er noget problem. Jeg kan sagtens gøre begge ting på en gang. Så. Jamen, hvordan kan du koncentrere dig om begge ting på en gang? Undskyld, hvad sagde du? Jeg kan hermed konkludere, at situationen på Rødovre Gymnasium er langt værre end først antaget. Tilbage til dig, Julie. For at besvare alle de spørgsmål, der florerer rundt i vores små, søde og forvirrede hoveder, har jeg fået besøg af selveste psykolog, ekspert i mobilforbrug, og jeg skal give dig skære, Johanne Blücher. Hjertelig velkommen til dig, min gæst, skønne Johanne. Til at starte med, så vil jeg bare lige sige, hvor ser du bare fabelagtig ud. Så vil jeg også gerne lige høre, hvad er det, du higer efter at fortælle mig og mit skønne publikum, især efter du har set det her indslag? Jamen Julie, hvor skal jeg dog begynde? Det er jo dybt bekymrende, det vi lige har været vidne til. Vi ser ikke længere verden gennem vores øjne. Vi ser verden gennem vores smartphones. Nu bruger jeg hverken selv Facebook, Twitter eller Instagram, men jeg mærker dog stadig det konstante pres, som de sociale medier lægger på den danske befolkning. Ingen mennesker læser en almindelig papiravis længere. Nej, nu skal nyhederne skam vælte ind på skærmen. Jeg er dybt farvet. Tusind tak, fordi du kom, Johanne. Det har været en sand fornøjelse for både mit publikum og jeg. Nu skal vi til at have en lille pause, og efter den så kommer min nye gæst, Sara, som gerne vil fortælle, hvordan hendes mobil og de sociale medier faktisk har taget overhånd. Vi ses. Velkommen til min næste gæst her i studiet. Sara, hvor ser du bare godt ud. Du har jo om nogen mærket, hvordan din mobil og de sociale medier har taget overhånd. Hvordan er det? Over en længere periode, der har jeg været styret af min smartphone, og den har overtaget mit liv, hvis man kan sige sådan. Og det har faktisk resulteret i, at jeg har glemt alle mine pligter og udblevet fra sociale aktiviteter. Ja. Kan du komme med et eksempel på en episode, hvor at din mobil har hindret dig i dine daglige gøremål? Jamen, nu er jeg som person sådan en, der går rigtig meget op i likes, og jeg er rigtig meget på de sociale medier, og jeg kan især godt lide Instagram. Og her prøver man jo at fremstå, at man har det perfekte liv. Som for eksempelvis en dag, der tog jeg mig selv i, at jeg havde lavet den perfekte morgenmad og gjort ekstra ud af det og det hele. Og jeg besluttede mig for, at det skulle mine følgere se, fordi at det var den perfekte morgenmad, man vil gerne fremstå sig selv så godt som muligt. Så lyset skulle selvfølgelig være perfekt, og alt skulle være tilrettelagt og det hele. Og så fik jeg det der billede med at komme flere timer for sent i skole, bare fordi det skulle være et perfekt billede til mine følgere. Ja, det er jo et tydeligt eksempel på, hvordan de sociale medier har konsekvenser for din hverdag. Føler du nogensinde selv presset for de sociale medier? Helt sikkert, det gør jeg det selvfølgelig. Altså, når man har så mange følgere, som jeg har, så er det klart, at man skal leve op til et krav, og jeg bliver nødt til at poste noget godt til dem, som de kan se på, så de gerne vil blive med at følge mig, så der er helt klart et stort pres på.
Tusind tak, Sara, fordi at du gad at komme her og dele din historie med mit publikum og jeg, og faktisk resten af Danmark. Det var meget modigt gjort af dig. Held og lykke fremover. Du er en dejlig pige. Det er desværre blevet tid til at tage afsked her i Julie Talks for denne gang. Men det gør ingenting, for vi ses jo nemlig igen næste uge, samme tid, samme sted. Vi skal få styr på verdenssituationen, og næste gang skal det handle om porno, prostituerede, sugar daddies og sugar babes. Ha' det godt alle sammen.